Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en ny video. I dag der er det juleaften, og i dag der skal jeg vlogge. Jeg først har nogensinde vlogger på juleaften, og jeg tænker, at vi skal se, hvordan jeg holder jul normalt. For det har jeg aldrig set før, og det tænker jeg kunne være ret interessant, tænker jeg måske. Lige nu er Kav ved at gøre sig lækker. Jeg skal dog ikke holde jul med dig, skat. Nej. Det skal jeg så ikke. Det er først i morgen. Nej, klokken den er omkring 10. Jeg skal køre nu, fordi jeg skal hjem og hente min søster, og skal hente min far, og skal hjem til min mor, og skal vi spise nogle boller og nogle kinesisk snack og sådan noget halløj, som hun har lavet, inden vi skal til min moster senere, hvor vi skal holde juleaften. Og der kommer Kav også. Jeg roder lidt, men altså, det gør der ikke normalt. I hvert fald så kører jeg nu også op til at vandre hende og min søster, og så håber jeg, at I følger med på den her lille vlog, jeg laver i dag. Og som I kan se, så er det altså ved at blive en hvid jul. Der har altså ikke været noget sne på Sjælland lige siden, ja, lige i år faktisk, eller i hvert fald i den her vinter. Det er jo ikke, eller det er faktisk fint nok for mig, men der er ikke så meget jul over det, synes jeg. Nå, men i hvert fald så kører jeg nu, fordi jeg har lidt travlt. Vi ses! Men hvem filmer du dig selv? Nej, mor, jeg filmer dig lidt. Nej, du gør ikke. Hvad gør? Nej, du gør ikke. Hvorfor spørger du så? Fordi jeg kan ikke finde ud af, hvorfor bliver du ved at sidde og filme dig selv? Det skal vi fokusere. Nu er vi så kommet hjem til mor, og vi har fået Lilla Bamsen med, og Mila skulle også komme i huset. Mila lovede at være med på kamera i dag, så... Fordi du skal give high five. Ja. Så vi har også fået far med, mor og Lars, og vi er sgu i gang med at spise... Nej, du er ikke. Nej, jeg spiser ikke så meget. Boller og... Ja, den er ikke så lækker, den her. Mads, 3 år, ikke? Altså, hvad fanden sker der? Men det er fordi, du ikke har huset polychokolade. Og Møffe er her også. Er du i julehumør, Møffe? Åh, jeg har savnet dig, gamle dreng. Jeg har savnet dig. Åh, du er så fin. Åh, du er så fin. Gamle dreng. Gamle dreng. Kan du kysse? Kan du kysse kameraet? Jeg er bare lige gang med at spise, og jeg tænker bare, at jeg optager lidt senere, når vi eventuelt kører, eller når der sker et eller andet spændende. Og Andrea og Pia, jeg har lige skrevet mit kort til Kaos. Og i år, der kommer jeg faktisk ikke til at give særlig mange julegaver, fordi at nogle få ting. Jeg er lige flyttet, hvilket har været en del dyre, jeg lige regnede med. Udover det, så har jeg lige fået bilregninger på over 20.000 fucking kroner. Julegaverne er lige blevet sparet en lille bitte smule på. Min mor har sagt, at mig og min søster ikke behøver at give hende noget. Jeg har givet en lille gave til min søster, og så har jeg også lovet Kaos en gave, som jeg rigtig, rigtig gerne vil give hende. Og hendes gave, det går simpelthen ud på, at vi skal 2 uger til Thailand. Hun ved det faktisk godt, fordi vi har snakket lidt om det. Men vi bestiller den først den 1. januar, men ja. Det er en rimelig stor gave, kan man sige, men det er også fordi, jeg for det første rigtig, rigtig, rigtig gerne selv vil på den oplevelse. Jeg ved, at Kav rigtig gerne vil, og jeg vil ikke dele den oplevelse med nogen andre end Kav. Lidt sukker, men lidt sødt. Så ja, det er min gave for mig til hende. Hun er nede i den her konvolut, og så giver vi hende den sgu med hjem. Og by the way, vi tager afsted i februar, så hvis I gerne vil se en masse rejsevlogs fra Thailand med mig og Kav, det er simpelthen en stor like på den video, så lover, der kommer en masse. Her, blop. Tak skal. Det er for mig til dig. Og der står Kavbamse, fordi du er en bamse. Det der sker, det er, at de her gaver, der ligger hernede, som måske lige kan se en lille smule. Det er min mors gaver til hele familien. Dog har jeg allerede fået halvdelen af den der tatovering fra min mor. Så jeg får ikke nogen gave med min mor, men der er en lille gave for min hund. Møffe? Kom her. Kom her, Lilla. Kom her, bamse. Hvilken gave har du købt til mig? Kan du finde den til mig? Hvad er det? Nå, hvad så sød er du? Hvad er det? Lilla, vi skal finde ud af, hvilken gave du købte til mig. Du må ikke sige noget til mor. Glædelig jul, morfar. Den er sgu ikke til mig. Hvad med den her? Glædelig dejlig rormand. Elsker dig, kys, Møffe. Jeg tror måske godt, det kunne være den her. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror måske, det er den her. Nå, og dem, jeg skal holde jul med, det har jeg ikke faktisk nu. Det er min far, min mor, min søster, mine 2 kusiner, min moster, onkel og min mormor og morfar. Det er jo smukt. Jeg er op til senere. Nu er vi på vej ud af døren, og Mille har lige fået sovet et par timer, fordi hun var lidt smadret. Nej, du har. Hvorfor har du sagt, at jeg har? Jeg har sgu ikke. Ligner det? Ja. Jeg har aldrig forstået lidt, fordi jeg var lidt smadret, men nu skal jeg have det sådan her. Nu skal jeg sgu op og holde jul sammen med os, mig og alle de andre, og jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Og nej, det ved jeg heller. Kan du ikke vågne nu? Mille, hun har sgu taget noget sol i forhold til mig, der er helt bleg. Nå, vi skal op af. Kan du nå den? Hold kæft, tag den nemlig. Jeg kan godt sætte den op for dig her. Du sætter den. Må lige holde det her. Bare film. Marcel, hej. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal gøre. Hej mor. Filmer jeg lige nu? Jeg har brug for noget sol her. Jeg er fandme ved at blive bleg af. Jeg er fandme ved at blive bleg af. Prøv at se, hvor bleg jeg er. Nu er vi i hvert fald kommet hjem til min moster, onkel og 2 kusiner, hvor vi skal holde jul. Og der er dækket flot op, og juletræet står og skinner meget smukt dernede. Jeg synes lige, I skal se juletræet og gemmerne og pynter. Så bliver jeg altså dokumenteret, hvor godt vi synger. Ja, det var dejligt. Ej, der er sådan set levende dyr. Yeah, ja, der er sådan set levende dyr. Ja, der er sådan set levende dyr. Det hedder sådan. Hotdog. Vi er klar. Undskyld, det var ikke god. Så skal der løbes. Nej.
Hvorfor? Jeg har et spørgsmål til dig. Har du set min tatovering? Den på armen eller den på... Den på armen. Nej. Har du set den? Ja. Hvorfor sagde, at han synes ikke, jeg skulle gøre det? Du er ikke så lige med tatovering. Ja, jeg havde tatovering. Jeg har set den på papir, der er den flot. Har du hørt? Armen er ved. Hvorfor har den også fået bånd på? Det skal tage lidt tid. Ja, det er Peter, det tager tid for. Mor, skal vi lave en challenge? Ja, kom med. Hvor mange af de der kunne have mund på en gang? Hvad for nogen? De der, konflikt der. Ej, hvor mange? Det kan jeg jo ikke. Hvor mange moster kan skal vi ikke lave en? Ja. Jeg tror, moster kan 19 i munden på en gang. Så lad os se, om du kan det. Men skal vi prøve med dig? Jeg kommer nej, mor, nej, det er dig. Nej, jeg kan ikke have så mange. Prøv nu. Prøv nu. Prøv nu. Men kun hvis jeg må spytte dem ud. Det må du selv besøge. Ja, det er simpelthen for klam. Jeg er rystet. Stop dig selv. Du er ikke sammen med din ven der nede på konfliktkøb. Jeg kan have en. Ja, det var en. Der er du god. Jeg har fået min første gave, og det er simpelthen for julemanden, der står basemand, tror jeg. Hvad får jeg mon af julemanden? En boks nydeboks? Jeg tror, det er glidecreme. Det er simpelthen et grus. Åh, nej, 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 nej. Det er da de flotte, mand. Hvad siger man så? Et ton af en grus, var man? Og hvad kan det? Hvad kan det? Det er en god gave. Tak, julemanden. Skud ud. Det er faktisk ret nice. Kan vi give Jule et shout-out, eller hvordan? Skud ud til julemanden. Hvad har du fået, julemanden? Det er et regimentsbælte fra Prinsens Livregiment. Det er nedlagt i dag. Det er fandme flot. Og den er fandme rart. Det lugter et gammelt hus. Ja, det lugter ikke godt. Fy for satan. Hvad får du? Jeg ved det ikke. Åh, det tror jeg, du ved. En vikvogn. Hold da kæft. En vasse. Sådan er den, om de har fået hjemmefra. Nej, den er blå. Nej, nej. Er den ikke? Nej, det er bare fordi, jeg er nået ud. Nå, den er du glad for. Ja, meget. Jeg er simpelthen kommet til min anden gave. Du har og også allerede fået alt. Så fordi ja, næsten. Det var fordi, at jeg allerede har fået dig, far, Lars. Lars. Ja, okay. Har du fået Kav? 3 timer senere. Også den. Nå, det er frækt. Den er fra mor og morfar. Og kan du vide, hvad det er? Jeg tror, faren er stolt. Jeg kan ikke gøre nej, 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 nej. Hvad siger du så, far? Ej, Brøndbys farver. Med Pieters bagpå. Med hvad for en? Pieters. Han spiller for Brøndby, ikke? Det var ham, der lige scorede 2 hurtigt. Det er præcis. Og det er simpelthen, altså, er der noget, der skal kåre, så er det fandme at lave hovedtrøjer. De har det synes med at lave fødetrøjer. Jeg har fået 2 æver nu. Det må jeg indrømme, ved nok også skal være. Den her, det er faktisk den eneste, jeg ikke rigtig ved, hvad. Den starter med. Og min hund fra Vilbert. Det er simpelthen et kort med papir. Det er Fentners bog. Nej. Lydbog. På lydbog? Ja, for jeg sagde ikke noget af det som rigtigt bog. Ja, jeg tror, at vi er nået til min sidste gave. Som sagt, så har jeg fået rigtig mange gaver inden. Ja, som jeg ikke ligger under træet. Og lad os se, hvad det er. Den er fandme fin. Det er simpelthen en Ralf på en grøn eller hvad. Den er andre grøn, og den har jeg også ønsket mig. Det er sådan noget meget behageligt blødt stof, der lige ligger. Hvad for nogle sko, du har fået, mor? Ja. Det er, eller noget? Det er noget med en drage. Jeg mærker det. Ja, det er sådan noget lud eller andet. De er fandme fine, hva'? Der er du altså heldig. Det er sgu fint. Så rigtig mænd. Hvad har du fået, Molly? En skrivemaskine. Det er jo for sindssygt. Hvad fanden skal vi med en iMacBook, og når man kan få... Den er lukket nu, ikke? Den er låst. Men hvor har vi fået den fra? Den lugter, som om den har stået i en kælder. Den er også fra 1945. Det skal jeg. Mener du det? Dur? Wow. Nogen ønsker sig en MacBook, andre ønsker sig en skrivemaskine. Det er godt nok random, det lugter også gammel. Har du seriøst ønsket? Hvorfor har du ønsket dig sådan en? Jeg ville godt tænke mig en skrivemaskine. Jeg ved ikke, hvad det er. Så er vi altså kommet i køkkenet, Monster. Herover der har vi simpelthen maden, eller der har vi i hvert fald anden, som ser meget lækker ud. Jeg elsker anden. Jeg har ikke ved det. Det ved I nok ikke, men jeg elsker virkelig anden. Det er noget af det bedste ved julen. Det yes, der er nok mad lige om 10-20 minutter med den stil. Så det glæder mig rigtig meget til. Seriøst, like lige den her video og skriv i kommentaren, hvad det skal blive anden eller fest dig. Det anden. Luxus. Så er vi altså kommet til bords, og der er meget lækker anden her. Og det her, det er kun til mig, så... Tag en fædre rundt her. Må jeg lige tage noget med meget kød til mig. Og der er brune. Så er det ikke brune kartofler? Jo. Oh. Ja, men det er lidt gule, men det er fordi, at de er, ja, de er brune. Hold kæft. Så... De der stykker der. Er der anden. Det er det bedste i julen. Det er anden. Det er det. Og så er der altså serveret, og nu skal vi sgu smage det. Meget godt. Så er det altså blevet ris eller mandel. Jeg har det lidt ligesom dig, jeg er jo ikke så pjatter. Får du mandel, mor? Hvad får du, hvis jeg gør? Ja, så får du gaven. Jeg har simpelthen også taget en ordentlig omgang for første gang i langt mange år, for jeg kan ikke rigtig lide det, men nu prøver vi at smage på sagerne. Jeg gør det. Det smager helt vildt. Det smager mest af vanilje. Det ville ikke kunne være med. Her, der har vi beviset på en ægte snyder. En god nar. Prøv at se, hvordan hun sidder og fisker. Hun fisker. Prøv at se hende. Læg mærke til det. Ja, hun snyder. Har du den? Nej, du har ikke. Er det den? Må vi se den? Jeg sagde, den var der. Her har vi mandlen. Mor vinder igen i år. Morgen bedste. Hold op! Bedre hen næste år, søs. Så kommer mandengave. Den er Grand Danois, som man siger. Hvad er det? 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 Der er trøstegaver. Der er trøstegaver til alle. En Ida-hund. En Ida-hund. Er det en gravhund i træ? Nej, Mads. Så er der altså hul igennem. Det er en træhund. Nå, nå. Så har vi lige fået en ven. Okay, jeg skal lige prøve den her trøje på, hvor du er. Nu skal den lige teste.
Så jeg tror simpelthen nu, den er fandme smuk. FCK hele vejen, ikke mor og far? Ja, 100%. Alright, nu er klokken blevet 9 stykker, der er vi er på vej hjem. Vi har det altid med at slutte lidt før andre også, fordi at, vi starter rimelig tidligt. Så nu skal jeg bare hjem af, måske jeg lige hurtigt kan forbi Kav, fordi at, jeg skal nu have min nøgle og lige sige Østem god jul. Jeg ved ikke, om jeg filmer det, men ellers optager jeg bare senere. Tak for i dag. Det var hyggeligt. Det er søs, jeg elsker dig. Vi ses, mor. Elsker dig. Elsker dig, Basse. Nu sætter vi mor og Mille af, og så skal jeg lige køre min far hjem. Der kommer mine to venner. Hej, skat. Og hej, Benny. Hej, lille Benny. Hej, lille Benny. Hvor er der mange hunde med den her vlog. Er du glad for min gave? Ja. Det var godt. En møsse. Det var meget den sødeste. Men jeg vidste godt. Ja, du vidste godt faktisk. Men jeg blev meget glad alligevel. Det er den bedste gave, jeg nogensinde har fået. Mener du det? Ja. Det er godt, skat. Ja, hun fik gode gaver. Det var godt, Benny.